lige for at vise den her cradle, så er det en indsats, vi sætter ned i den eksisterende cradle her. Og her har du mulighed for at slide din telefon ind og ud. Der kan også godt være et cover på den. Det du kan, det er, at du kan via rullemenuen herover styre din telefon. Det vil sige, at hvis jeg vil ind og kigge på tidligere ture, det kunne være en sommerhustur, så kan jeg her sige start from pin, for eksempel whatever. Jeg kan vælge ruterne her, jeg kan også gå tilbage. Og så kan jeg gå op på navigationen, den. Og jeg vil også kunne faktisk i navigationen gå ned og sige de sidste ture, jeg har kørt. Jeg skal lige prøve at se her. Sletter vi lige den her bent navigation. Og enter address. Så skal lige hernede på favoritter. Og så kan jeg køre til Brian og Heidi. Og start. Så kører den. Så du kan styre din telefon via hjulet hernede, fordi vi sætter sådan en BMW-enhed her i. Det kræver, det er egentlig bare, at du installerer BMW's app på telefonen, og så bruger den, kan man sige, den app som navigation, og i den der bruger den TomToms kort i baggrunden. Men det her, det er jo sådan en integreret løsning, hvor du har, ja, alle funktionerne for håndtaget her, og du kan også zoome ind og ud, og jamen, du kan styre din telefon her. Det er faktisk lidt smartere måske end en SP-connecten. Og hvis vi lige går ud af det her, så kan du også se, at den lader faktisk trådløst. Så lige så snart du bare har telefonen i, så bliver den ladet op. Håber, det var forklaring nok. Hej!